Velkommen til det her afsnit af Nomi og Lokes julekender. I dag er vi inde ved Feed Bistro, som ligger inde ved Rådhuspladsen. Er det ikke, kan man godt sige det? Det er mit Tivoli. Ja, det kan man godt sige. Lige mellem Rådhuspladsen og Tivoli. Vi har Jakob Jørgensen med, som er kok, eller er det egentlig det? Nej, ikke rigtig kok. Ikke rigtig kok. Han leger kok, men ejer en kæmpe restaurant, som er simpelthen så flot. Og jeg ved ikke, om I har set nogle af Jakobs videoer, det håber I har. Han laver det her inde ved setup'et. Som I kan se, så er der virkelig mange kunder, som vi har. Vi har Rasmus herinde også, og jeg kan se Ice Kid også. Så der er rigtig mange, der har været herinde. Og nu har vi faktisk lidt sådan overtaget det i studie og lavet til vores egen video. Bare lad det til vores. Det er en kæmpe fornøjelse at bare møde op og ikke skulle lave noget, altså. Det var også der sætte lyset op. Ja. Det er kameraet, der kører. I dag skal vi lave en flæskesteg sandwich. Det spiser man jo. Det bliver en stegt flæsk sandwich. Stegt flæsk. Ja. Fordi hvor lang tid tager det reelt at lave en flæskesteg? Ja, det tager i hvert fald et par gode timer. Ja, et par gode timer. Og inden vi kører sådan her flæsk-sandwichen, hvad er dit yndlingsjulemad? Det var et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror faktisk er stegt flæsk. Det er stegt flæsk? Ja, eller flæskesteg sandwich. Ja. Så er det jo faktisk de to ting, vi så kombinerer. Jamen det er det simpelthen. Så der har I jo ramt meget godt, altså. Jeg er jo mest bare til brun sovs og kartoffelchips. Jeg kan ikke spise alt. Nej, jeg er jo herfra. Det er rigtigt, ja. Og min far er kok, jeg er skændsel. Men ja, det er lidt en skændsel. Det er lidt dårligt, ikke? Sådan er det. Sådan er det jo. Så håber vi kan lave den der så god, så du forhåbentlig aldrig skal spise det igen. Ja, hvad starter vi med? Jamen jeg tænker hurtigt, der skal noget flere. Altså hvor god er I i køkkenet? Hvem er bedst? Jeg tror simpelthen, er det ikke dig, der er fra en kokkefamilie? Jamen, altså? Jeg har sgu da aldrig stået i køkkenet. Ej, altså, okay, hvor mange dage har du boet ude, og hvor mange gange har du selv lavet mad? Jeg har lavet mad 5 gange hjemme. Totalt set i hele dit liv? Og du var nej, siden jeg flyttede hjemmefra. Spiste bare pizza. Så kører YouTube-kanalen meget godt, ikke? Jo. Jeg tror, en god burger, der er mit topniveau. Ja, okay. Ja, egentlig bare stegekød og hugge nogle grøntsager. Ja, det er da også fint, altså. Jeg har en god base. Jeg kan lave det der Gigi Hadid pasta, den der vodka pasta. Det kan jeg godt finde ud af. Det kan du godt lide. Alt andet er elendigt til. Jeg kan stege en kylling, jeg kan stege en bøf. Jeg tænker, I skal få lov til at stege. Så er det det, vi gør. Jamen er det, du får lov til at stege. Okay, vi har stegt flæsk foran os. Ja, det er så ikke stegt endnu, kan man sige. Vi har rå flæsk. Bare flæsk. Ligesom her, der er også noget rå flæsk herovre. Det er din far ikke lidt skuffet over, at skal jeg gøre det? Ja. Det er ikke lidt skuffet, når han er kok, hvis du ikke kan... Jo, min mor er også kok. Er de begge to kokke og konditor. Okay. Ja, jeg er virkelig simpelthen elendigt der. Ja. Min far kommer også ikke til at se det her. Nej, han bliver stolt. Så bliver han stolt af, at du lærer det. Så kan du vende det. Ja, jeg lærer det. Hvad for en dato kommer det afsnit ud for? Det kommer nok ud den 6. 6. december. Det er 6. december i dag. Okay, så folk derude, de har stadig de har god tid til at lave den her ret for. Jeg synes faktisk, I skal lave den her ret. Og så sende et billede til os. Til mig eller Simon. Nu er den paneret, eller hvad man siger. Ja, det er den så ikke, men der er i hvert fald salt og peber. Den er blevet saltet. Nå, så skal de alle sammen deroppe i. Og den er varm? Nej, ikke nu, men den må gerne være sådan medium varme. Okay. Vi vil gerne have dem sådan rigtig sprøde, ikke? Ja, hvad fik dig til at gå op i mad? Eller sådan noget? Var det fordi, du var sulten, og så var det sådan Jeg tror sgu altid bare godt, jeg kunne lide den der kreative proces i det, og det er noget, der samlede familien, og samtidig gjorde, man behøver ikke at gå og snakke med alle mulige mennesker, så kan man bare stå og lave mad. Ja, har du så altid lavet mad derhjemme og sådan noget? Ja, det har jeg. Okay, så du har altid haft en passion for mad, men du er ikke uddannet kok, jo? Nej. Er der mange, der sådan har, du ved, kriterier dig, eller hvad man siger? Ja, det er for folk, der totalt ondt i røven over. Okay, men hvor er deres restaurant? Ja, præcis. Hvor er din restaurant? Gå ind på CVR-registeret og tjek. Hvor er din restaurant? Er den her? Nej. Hvor længe har I lavet den her fælleskanal nu? 5 måneder, siger jeg? 5 måneder. Ja. Når den er kommet ud, så tror jeg faktisk, det er sådan... 6. måned. Ja. 6. 7. måned. Vi mødte hinanden for 10 måneder siden. Og så er det jo bare gået stærkt? Ja, men du har haft restaurant... Er det Feed Bistro, du har haft i 10 år, eller har du lavet med? 9,5 år. 9,5 år? Ja. Har den altid ligget her? Nej, vi startede i en kælder på Nørrebro, hvor der var sådan 20 pladser, og så 2-3 år efter rykkede vi til større lokaler, og så plads til sådan 40 pladser, og så 3-4 år efter det, så flyttede vi her. Så vi har ligget her i 3 år. Ja. Sindssygt. Hvordan har hele den udvikling været? Altså sådan at faktisk kunne se det både, jeg tænker både i tal, både i medarbejdere, og i størrelsen og sådan hele, hvordan har hele rejsen sådan lidt været? Det har da været fucking hårdt og fucking sjovt, og det har været min uddannelse, når man ikke har taget nogen uddannelse og kaster sig selv ud af alle de ting der. Så det har da været sindssygt griner. Der er jo vi jo lidt ens, Jacob. Ja. Jeg er jo ikke færdiggjort nogen uddannelse eller noget. Og det har jeg heller ikke. Jeg lowballer den bare lidt. Ja. Eller hvad man siger. Lowball? Jeg highballer. Jeg baller. Jeg baller bare, tror jeg. Baller og baller. Altså sådan, men altså jeg synes jo kun det er fedt at kunne stå op til det man selv har lyst til at lave. Ja, og det er da meget sjovt. Jeg ser jo heller ikke alt det, som jeg laver som arbejde. Det er evig eneste dag, når man møder. Jeg synes det er pisse sjovt. Og jeg synes det er helt deprimerende, når man snakker med folk, som snakker om deres 8-16 job og sidder og onsdagen og bare drømmer om, når det bliver fredag aften, og så kan man komme ud og hygge sig og sådan noget. Altså, det skal man jo gerne kunne gøre hver dag. Det er det. Det er også lave hvad man synes er sjovt, ikke? Det er lige præcis sådan vi også har det, at sådan, altså så kan det godt være, at vi
måske står op klokken 10 eller 7 eller sådan noget, og så først er færdig klokken 23 om aftenen med at filme eller sådan noget. Men det har været sjovt hele dagen, selvom det har taget meget længere end et almindeligt arbejde. Plus så, man er aldrig rigtig fri, men heller aldrig rigtig på arbejde. Nej, præcis. Det er sådan, man skal se det, ikke? Hvad skal man gøre med de her? Bliver de bare større? Jamen, de skal bare ligge. De vokser. Ja, de skulle meget gerne blive lidt mindre. Nå, okay, så de gør sådan her? Ja, det går frem og tilbage. Okay. Hvad synes I, der skal i sådan en god flæskesteg-sandwich her? Jeg er kæmpe fan af rødkål i en flæskesteg-sandwich. Ja, er det det? Ja, luksus. Det er du imod derovre? Ja, jeg kan godt spise det. Hvad for noget fastfood spiser I allermest af? Røvkredsen. Du er kebab. Ja, kebab. Ja. Fuldstændig safe. Altså, har I vegansk mad her, Jacob? Altså, jeg spiser ikke vegansk. Ingenting. Får du kritik for det? Er nogen kommet og siger, why don't you have vegan food? Ja, det får vi da engang, men så er der så mange andre dejlige steder, der har det. Jeg synes, man skal jo lave det, man er god til, og vi er ikke særlig gode til at lave vegansk mad herinde. Jeg har så bare ikke så meget generelt til det der med folk, der skal trække ting ned over hovedet på andre. Nej. Jeg synes, det er fantastisk, at folk ikke vil spise kød og alt sådan noget der. Det skal folk være i deres fulde ret til. Men de bør ikke sætte klistermærker på min dør og prøve at trække det ned over hovedet på mig. Ja, det har vi prøvet mange gange med morder. Kommer du ikke så ud sådan der? Bam! Det er typisk, når vi ikke er her, ikke? Men bare det der med, at vi går heller ikke og presser ned over hovedet på folk, at de skal spise noget mere kød. Nej. Hvad sælger I mest af på sådan en aften? Beef Wellington. Beef Wellington? Ja. Den gad jeg godt prøve herinde. Vi har allerede solgt over 30.000 Beef Wellington i år. 30.000? Ja, så. Det er så mange, der følger vores kanal. Jeg er alle sammen med. Og apropos 30.000, så husk lige at like og subscribe, så vi kan ramme 50.000 inden året om. Hvis vi ikke rammer 50, hvad skal vi så gøre, Jacob? Har noget? Det må godt være noget crazy. Altså, hvis I rammer 50.000, så kan I få lov til at komme ind en rigtig travl fredag smadret service, og så bliver I kørt over mig i en hel køkkenvagt. Altså vi skal arbejde? Ja, hvor I kommer til at være min assistent oppe i køkkenet med 300 gæster i bogen. Okay, altså hvis vi ikke rammer 50.000? Ja, altså nu går folk ind og unsubscriber. Nej. Jo, det er fint nok. Men vi skal bare have noget federe, så folk vil lave, hvis det er 50.000. Ja, fordi nu går folk bare ind og unsubscriber, hvis jeg videre. Nej, det gør ikke jo. Altså. Jeg tror, I vil synes, det ville være sjovt, men I bliver sådan 8 timer, hvor I bliver kørt fuldstændig over med høj musik og bliver... Jeg har da kørt akkord på tømmer, men det er nok ikke det samme. Wow! Shit! Ramte dig? Lidt. Jeg fik bare et chok. Jeg var sådan her, vi er ikke på Nørrebro jo. Nej. Ja, altså. Ikke lige, hvad fanden der sker det? Sker der her, mand. Og hvis vi rammer det, så... det ved jeg ikke. Hvad skal vi så gøre? Noget for dig? Er noget, du godt kunne tænke dig, Jacob? Hvad vil du blive sådan sygt glad for, hvis vi kommer ind og var sådan, her, Jacob? Eller sådan, her, tag med os ud og prøve det her. Gerne bonbonland eller sådan. Hvad er din? LaLandia med Lomi og Loke. Men det er da meget godt klaret, hvis I nåede, hvad? Hvad sagde I? I nåede 20.000 på 5 måneder? Nej, 34.000. 34.000? Okay, det er sgu da f***ing flot. Tak. Så kan jeg godt ramme 50. Det er et tough game, det der. Ellers skal vi færdig arbejde her, altså. Hvordan har det været for dig at komme og gå ind i YouTube-scenen? Pisse svært, for jeg har aldrig selv rigtig set YouTube. Det er lige, at lave noget. Ja, det må du hellere. Men jeg har aldrig set så meget YouTube selv, så man skulle ligesom lære det. Det er roligt, og springer det her. Nu synes jeg, det er nice at møde nogle andre, der også... Hvorfor tror I folk, de følger med på jeres kanal? Hvad tror I, de synes er spændende? Jeg tror, de godt kan lide dynamikken mellem en introvert og ekstrovert person. Altså, det er en lidt underlig dynamik, og så Simon, han kan jo vildt meget, som jeg ikke kan, og omvendt. Vores forsøg, det var også lidt at komme low-key bare fokusere på det simple fra YouTube. Det var blevet så sådan, at alt det der Mr. Beast, det var sådan, meget Mr. Beast. Så op at køre, at sådan, vores første video, der tog vi tog til Sejerø, og bare hyggede med dem, der boede på Sejerø. Fordi der var lige pludselig et spring fra, det var meget børne-YouTube. Ja, det har jeg jo heller aldrig kunne holde ud op og tabe ind i. Nej, det er også det, vi ikke gad. Og vi ville jo gerne have en kanal, som lige så meget bare er en personlig rejse for os. Jeg synes, flæsken ser godt ud. Hvad gør man så her? Jeg synes, det ser pisse godt ud. Fuck man, det springer lige, det mener. Jamen dem, du synes, der er færdige, tænker jeg bare, du tager på skærbrættet, så de lige kan ligge og dryppe af. Nå, så bliver de jo sprøde, når de er derovre. Jamen altså, det er fantastisk det her. Skal jeg lige hente en pande til at kunne starte burgerbollerne af? Ja, det er ikke sådan noget. Prøv at se, det er en gammel kongetræk det her. Så det er faktisk noget, jeg har lært af min far. Hørte I det? Det løser sig. Nem at åbne. Men vi skal have flækket nogle boller over, og så få det på panden. Apropos jul, nu er det jul, Jacob. Ja, det er jul for helvede. Hvad er det? Det glemmer man jo nogle gange. Yndlingsjulesang. Hvad sker der her? Julesang. Ja, okay. Det lille barn. Ja. Vi gør hende mange. Det tror jeg er MC Einers. Det er jul, det er cool. Klassiker. Kender du nogle unge mennesker, der vil have det? Ja, nu er det jul, det er cool, det her med hygger sig bedst. Det er præcis. No. Altså min er jul på Vesterbro. Det er også legendarisk. Det er alt skinner, det er jul, selvom vores sne er god. Men ellers er jeg faktisk ikke så meget til julemusik. Jeg kunne godt blive lidt træt af sådan noget. Kan du overhovedet lide jul? Jeg hader jo jul. faktisk ikke så meget. Nej, vel? Jeg hader jul.
Det er en fantastisk jul. Fantastisk jul. Jamen, det gør jeg. Altså, jeg har ikke holdt jul de seneste 2 år. Jeg tænker, at vi lige kører noget fedt på det her, faktisk. At du laver din, og så laver Simon sin, og jeg laver jeg min, og så ser vi sådan, hvilken der falder. Vil I starte, eller skal jeg starte? Du starter, så vi kan lige få lidt inspiration, ikke? Jeg tager magnet først. Og så er det... Skal du smage på det først? Okay, godt. Men altså, var det sindssygt der. 2 skiver? Ja, det vil godt køre en. Du må godt køre en 3'er. Hvis du er sulten. Og du kører sådan simpelthen noget rødkål, og så noget syltet rødkål. Og så får vi noget syltet rødkål, ikke? Sådan også, det er meget rødkål-agtigt. Jeg kan godt lide rødkål. Hvad er så, altså, hvilken yndlingsret så er? Du laver meget beef wellington. Er du kendt for den? Ja, det er ligesom en sådan signatur, kan man sige, ikke? Okay, er det din egen opskrift på den? Ja, det er det i hvert fald blevet. Der er jo mange, der har lavet den i verdenshistorien før, men det er i hvert fald blevet vores egen. Okay, sindssygt. Jo, hvad er det der? Det er lidt persille. Ved du ikke, hvad det der er? Jo, altså. Det er bare til at sige det. Okay, den der. Sådan der. Det er det, vi skal følge. Sindssygt, altså. Okay. Kør bare. Okay, Simon, du kører altså en grov anretning her. Jamen, jeg tænker at have fokus på, på venstrefløjen her. Ja, det er også det vigtigste. Hvem skal man følge? Hvem er jeres top 3 YouTubere på dansk YouTube? Dansk YouTube. Pallugamomme. Pallugamomme. De er fandme deroppe af. Ja, no shit, Rasmus Søndergaard, altså. Søndergaard? Jeg føler også, vi mor, han glor sådan. Høj produktion derovre på Søndergaard siden og sådan noget. Ja, Sønder har jo også lidt samme strategi, men jeg... Kør smashburger. Kør smashburgeren. Det er bare så, man kan se, hvem der har lavet hvad, ikke? Ah, men det ser simpelthen så indbydende ud, det her. Ej, det ser altså godt ud. Selv over på venstrefløjen, jeg vil sige, at... Smashburger. Bang! Jeg glæder mig til at skal bare gå ombord. Jeg er også rimelig sulten nu, synes jeg. Og det er så nemt at lave det her, ikke? Hvorfor er jeg fylder? Man kan godt stække den flæsk der. Ej, jeg glemte persille. Det er jo ikke en særlig attraktiv ret. Jeg har stadig de handsker på. Ej, det er rå kød eller muligt. Så har du råt svinekød med dem der. Det var hele ideen med handskerne, det er jo for at undgå det. Altså jeg vil sige, det er noget af det bedste mad, vi har lavet i fællesskab. Altså, bunden af det smager sindssygt godt. Det er helt solid. Ej, for galt her sådan der. Og det er faktisk værd, at du begynder at lave det her derhjemme. Du holder hjem. Hvad koster sådan en stegt flæsk? 30 kroner. Mener du det? Er det fordi, det er sådan udskrald? Det er sådan ligesom Jagerborg-agtigt. Det er sådan, der er ikke nogen, der skal have det alligevel. Nå, men så må vi egentlig bare sige tak for, at vi må komme forbi og lave mad. Kæmpe fornøjelse, og god jul, så håber tak. Vi ses på et eller andet tidspunkt. Vi ses herinde til... Forhåbentlig ikke til en 8 timers. Jeg er f***ing klar, det lyder røvsjovt. Tak for, at I så med det her afsnit af Nomis jul her. Og så husk at komme ind og spise hen på Bistro for helvede. Ja, subscribe på kanalen. Og subscribe til Jakob også. Så forhåbentlig rammer vi 50.000 inden året om. Og vi ses igen i morgen. Hej!